Jeg vil læse et lille uddrag fra romanen, og jeg har valgt det sted, øh, sådan cirka midt i, hvor Albert, som er en af hovedpersonerne, nu er han en gammel sømand, der har årene på havet bag sig. Øh, han er en af Marsdals honoratores, der har været med til at bygge byen op, men er nu blevet en, en ensom og fortvivlet mand, der hjemsøges af nogle forfærdelige natlige drømme. Og øh, der møder han så en lille dreng, Knud Erik, der lige har mistet sin far, som er forsvundet på havet. Og det er en ældre enke, der har bragt dem sammen, fordi hun føler, at lille Knud Erik har brug for lidt mandligt, mandligt selskab. Og Albert har brug for at blive adspredt fra sine fortvivlede tanker. Og her går de så sammen for første gang en tur på havnen i Marstal en vinterdag. <clears throat> Drengen spacerede tavs ved siden af ham. De gik ned mod havnen. Det var en klar dag med høj himmel og sol. Drengen havde ingen vanter på, og hans hænder var røde i kulden. Hvad har du gjort af dine vanter? Jeg har tabt dem. De gik ud langs havnegade til Damskibsbroen og stod i tavshed og så ud over vandet. Et tyndt islag var kommet til i løbet af natten. Solen slog knister i rimfrosten. Albert vidste ikke, hvad han skulle sige til drengen. Hvad snakkede man med børn om? Han følte irritationen vokse i sig igen. Kom, sagde han til drengen, der så ud til at være faldet i staver ved synet af det tilfrosne vand. De gik videre langs kajen, forbi kulpladsen og ned mod Princebroen. Hvordan er det at drukne? spurgte drengen. Man får munden fuld af vand, og til sidst kan man ikke længere trække vejret, har du prøvet at drukne? Nej, sagde Albert. Hvis man drukner, så dør man. Jeg er her jo. Drukner alle til sidst? De fleste drukner ikke. Min far druknede, sagde drengen i tonefald, som om denne dødsmåde på en eller anden måde gav ham anledning til stolthed og ophøjet faren. Så blev hans stemme mere usikker. Hvis vi drukner, kommer vi så aldrig mere tilbage? Nej, så kommer vi aldrig mere tilbage. Min mor siger, at far er blevet til en engel. Du skal høre efter, hvad din mor siger. Albert følte et stigende ubehag ved samtalen. Han frygtede, at drengen pludselig skulle begynde at græde, og så ville han ikke vide, hvad han skulle stille op, andet end at gå hjem med ham igen. Men det gik ikke. Han kunne ikke komme tilbage med et grædende barn. Det ville være et nederlag, ligesom at miste fragten eller forlise et skib. Han prøvede at aflede drengens opmærksomhed. Havnen var fuld af skibe, der lå fortøjet side om side ved jagtpælene. Enkelte skibe blev holdt tilbage af ejerne på grund af krigen. Andre var kommet hjem for vinteren. Lige nu var det ikke til at se, at Marstads tid som søfartsby var ved at være forbi. Albert pegede ud på skibene. Skal du være sømand? spurgte han, og fortrød i det samme sit spørgsmål. Drukner jeg så, ligesom min far, de fleste sømænd kommer hjem igen, så bliver de gamle ligesom mig og dør til sidst i deres seng. Jeg vil være sømand som far, sagde drengen, men jeg har ikke lyst til at drukne og blive spist af en fisk. Og jeg vil heller ikke dø i min seng for denne til at sove i. Kan jeg slet ikke slippe for at dø? Nej, sagde Albert, det kan du ikke. Men du er så lille. Du har så mange år at leve i. Det er næsten det samme som at slippe. Vil du gerne dø? Det gør ikke noget. Jeg er så gammel. Så er det lige meget, om jeg dør. Så du er ikke ked af det? Nej, jeg er ikke ked af det. Mor er ked af det. Hun græder hele tiden. Så trøster jeg hende. Du er en god dreng, sagde Albert. Han pegede ud over vandet. Se, der ligger en damper. Når du bliver sømand, bliver det sikkert en damper, du kommer ud og sejle med. Kan damper ikke synke? spurgte drengen. Albert så på damperens sortmalede skrog, i stod der på stævnen med hvide bogstaver. Jo, sagde han, det kan de godt.